Min røv er blevet flad. Over det sidste lange stykke tid har jeg ikke bevæget mig særlig meget. Jeg har rejst mig fra sengen og gået over på min kontorstol, og når det så blev fyraften, så har jeg lagt mig i sofaen for at se film. Og når jeg ikke kunne klare flere film, så er jeg gået i seng igen. Det er en rutine, jeg har kørt på i 3 måneder, og jeg kan godt mærke, at min krop lige så stille er ved at gå i forfald, og specielt min røv. Jeg kunne forestille mig, at du har oplevet noget af det samme. Din røv er ikke blevet flad af at sidde på en kontorstol, men fordi du har været inaktiv. Ballerne er kroppens største muskel og er vigtige for dit bentøj og specielt dine haser. Hvis du ikke er aktiv, så bliver muskelcellerne i dine baller ikke aktiveret, og kroppens svar er at lade muskelcellerne blive mindre. Det kræver nemlig rigtig meget energi at opretholde musklerne, og hvis de alligevel ikke bliver brugt, så er det smartere for kroppen at skille sig af med dem. Det har et sejt navn. Muskelatrofi. Og det er det, der gør din røv flad. Du kan faktisk miste op til 4% af din muskelmasse hver eneste uge, hvis du er komplet inaktiv. Fitnesscentrene lukkede jo for 3 måneder siden, så hvis du har været rigtig doven, kan du have mistet helt op til 38% muskelmasse. Altså i teorien. For du har vel bevæget dig en lille smule. Du har vel været nede at handle. Har du ikke? Og det er derfor, du skal passe ekstra meget på, når du starter i fitnesscenteret igen. Personligt havde jeg forestillet mig, at jeg skulle ned og straffe en masse jern. Men jeg snakkede med en ekspert, og han sagde, at det var en lidt dårlig idé. Når du belaster dine muskler, strækker du muskelfibrene, og så opstår der mikroskopiske skader på dem. Det er de her mikroskopiske skader, der gør, at du er øm efter en god workout. Under restitution reparerer kroppen skaderne, og det gør, at du bliver stærkere og større. Når du træner, så styrker du dine muskler senere led. Men selvom dine muskler kan vokse ret hurtigt, kan det tage måneder, før din senere led er lige så stærk som før. Og det ender tit med overbelastningsskader i senere led. Et andet problem sidder i hjernen og i rygmarven. Hjernen skal vide, at det gør ondt i musklerne at løfte. Og de nerver, der giver hjernen besked, sidder i rygmarven. Men hjernen og rygmarven, de skal også lige tilvendes til træningen igen. De har ikke kalibreret sig ind til, at du er blevet slappere. Og derfor tror hjernen, at dine muskelfibre kan klare mere, end de kan. Og så kan der komme det, man kalder et mismatch i den neuromuskulære koordination. Altså din hjernes forventning til din musklers evne. Så konklusionen er, du skal skrue 30% ned. Lad være at træne de samme muskelgrupper hver gang. Lyt til din krop, især senere led. Hvis du stadig er øm, skal du lade kroppen restituere, i stedet for at hjerne igennem. Jeg hedder Søren, og jeg er begyndt at lave de her videoer. Og hvis der er et eller andet, du godt kunne tænke dig, vi undersøger, så kan du skrive det her nede i kommentarfeltet. Og husk at abonnere på kanalen.